Jeg har en rigtig fin robotikprogram, som jeg vil præsentere. Det er en Robopong 2050. En fantastisk robot. Den kan en hel masse, har en masse programmer og øvelser indbygget. Den er meget let at håndtere, og så koster den ikke så meget i forhold til andre robotter, der kan det samme. Lad os prøve at kigge på det. Robotten pakkes ud af papkassen, så er det faktisk lige til at gå til. Den kommer sådan her. Der er ikke noget, der skal samles. Og der følger noget manual med, en video med og en betjeningspanel. Det, der er vigtigt her nu, der skal sættes op, det er egentlig bare at få taget den her og få sat den på bordet. Der, hvor robotten er så fantastisk, det er, at den har så mange fine øvelser, og den har til alle niveauer, nybegynder og alle slags slag og uregelmæssige og regelmæssige øvelser. Der er 64 øvelser, og som sagt, de dækker det hele. Og det er utrolig let. Det er øjeblik, hvor man har fundet den øvelse, man gerne vil køre, og ligesom få det indstillet. Nu vil jeg prøve at finde en til mig selv her. Selve konsollen her er utrolig let at betjene. Jeg vil køre den der her øvelse 41. Jeg har fundet øvelse 41 her på konsollen. Nu skal vi bare lige have indstillet hovedet derovre. Der kommer nogle informationer her, hvad der skal til. Vi skal køre på noget, der hedder en vinkel 8, og vi skal have sat robothovedet til topspin. Med topspin. Og det justerer man her på det her hoved her. Og jeg kan se, at der står topspin her, og det skal jeg bare til at have stå, sådan så det er øverst. Vinkel 8, det har noget med den vinkel, som robothovedet kaster bolden ud med. Og det justeres her, og det er simpelthen for, at øvelsen lykkes. Her kan man se nogle tal, og man indstiller dem bare på vinkel 8. Godt, nu skal der spilles. Øvelse nummer 41 er en øvelse, der spiller mig kort i baghånden, en lang i baghånden, og en lang i forhånden. Og det vil sige, at jeg kan øve det at starte ind med net, komme ud og på plads, og så også lige få et skifte oven i hatten. Så er det bare at trykke play. Som sagt, noget af det, som er så fantastisk ved robotten, det er, at alle niveauer kan få glæde af den. Nu har jeg taget en af de rigtig lette øvelser, som børnene ville kunne starte med. Til sidst, der vil jeg lige præsentere en uregelmæssig øvelse. Det vil sige, at jeg ved ikke, hvor bolden kommer. Eksempelvis øvelse nummer 59, den starter med en kort bold lige foran net, og jeg ved ikke, om den kommer i forhånd eller baghånd. Og så spiller den en del bolde efterfølgende igen, enten min forhånd eller baghånd. Jeg har ingen anelse, hvor den kommer.